ikke lang tid det, fordi du har fødselsdag i dag. Og du er sød og dejlig. Jeg kunne have taget dårligt. Klassespillet frem og vist dig nogle minder. I starten troede jeg kun, Jeg skulle tage mig af dig et stykke tid i 1. klasse. Men vi er jo blevet hjerteveninder. Ligesom et træ, der vokser. I er sådan bare lige vokset lidt større end bare et lille træ. Du ved. Undskyld, jeg bliver nødt til at græde. Okay, seriøst, Jamila. Jeg kan ikke vise mig på YouTube her, men jeg elsker dig. Du er min lille ven. Jeg elsker dig. Og et par ord fra Mathias. Han synes, du er sjov og sød og dejlig at være sammen med, og han kan være sig selv, ligesom jeg kan, når han er sammen med dig. Ha' det rigtig dejligt, for nu slutter jeg videoen. Peace, og tillykke med fødselsdagen.